God aften. Jeg har lige brugt en times tid på at kopiere noget video på min ekstern harddisk. Vi mangler 11. Vi har kigget på mine gamle videoer i dag. Jeg har 11 videoer, jeg skal uploade nu. Jeg har også lige spist noget brød, som jeg har en video, der hedder Min Aftensmad. Jeg har også min noget video, der hedder Min plan for resten af år 2022. Det skulle være en del af det her video, fordi det er oktober måned nu. Og i morgen betaler jeg min regning og min husleje og de der 7.000 kroner lån. Så når jeg har betalt i morgen, så mangler jeg betalt to gange i år, så mangler jeg betalt 1. november. Og det er selv godt mange betalt to gange mere. Der er penge til morgen. Så skal vi bare igennem oktober her stille og roligt. Så nu jeg har masser af cola, og min Netflix er åben. Så skal vi igennem oktober. Til 25. oktober. Til min YouTube-penge kommer. Der kommer måske lidt mange ekstra YouTube-penge i forhold til, at man næsten dobbelt så mange YouTube-penge i forhold til normalt. Der kom cirka 3.500 på de der kommet donationer. Jeg har også medlemmer på min YouTube-kanal. Men jeg har lavet, som sagt, jeg har lavet 11 videoer i dag, hvor jeg kigger på min gamle video og starter på video nummer 1. Og jeg nåede op til sommeren 1999. Der er bare en masse kaos og masse mærkelige videoer. Og min hverdag er også, som rigtig handler om noget som helst. Tusindvis af videoer ud i en lang køre, opblandet med nogle mærkelige gaming videoer. Eco Game og Euro Truck Simulator. GTA 5 jeg spillede dengang, og andre computerspil. Spillede også det der City Skyline, hvor man bygger by, som jeg godt kunne lide det spil. Men lyden virker desværre ikke på den der Asus ROG, der er 4,5 år gammel. Gamesound lige virker ikke. Så jeg har ikke lyst, synes ikke, det er så sjovt at spille det der City Skyline, hvor man bygger by. For noget af det sjove ved er, at det er, at man kigger rundt, man hører lydene, og man følger bilerne og busserne og sådan noget. Så kører den heller ikke særlig godt på min computer. Så, men som sagt, jeg har ikke tænkt mig at stoppe endnu med afdrag på de lån. Jo, det er jo fristende at bare stoppe og sige, okay, nu gider vi ikke mere. Men når jeg betaler i morgen, så er der altså kun 7. Jeg har 7 afdrag tilbage, der betaler i morgen den 3. Så mangler november, december, januar, februar, marts, april og maj. Mangler 7 afdrag af de låne, så må lige se, hvad der sker. Når det betalt, jo. Det er jo først nu, der begynder at ske noget. Så, men der kan også godt ske noget andet. Det kan også ske, det er faktisk, jeg er flyttet inden jul, fordi jeg har været til genhusningssamtale med mit boligselskab. Min boligafdeling skal renoveres. Og jeg har afleveret mine ønsker. Min ønske ny bog, det er bare en ny bolig, og det bliver så nede i Lyngby. Og så bliver det helst en, der ikke er for dyr. Det bliver sådan en torums omkring 60 kvadratmeter. Og så helst anden sag. Jeg har nævnt nogle boligafdelinger, jeg godt kunne tænke mig, som jeg ikke har lyst til at nævne på video. Så jeg skal også finde ud af, hvad jeg tænkte, når jeg engang har flyttet. Om jeg har lyst til, og jeg tror ikke, jeg har lyst til at fortsætte med at lave video på den måde her. 10.000, den nye bolig, jeg skal ikke lave 30.000 videoer på den her måde her. Så jeg skal også tænke på, at måske jeg bare har sådan et rum som det her. Hvis det er en toværelse, så har jeg et værelse, hvor man kan skrue ned for, så har man et par sendinger sådan her. Ligesom folk, der streamer på Twitch, der gamer, der streamer, de har sådan et værelse, hvor de streamer fra. De render jo rundt i hele deres lejlighed og soveværelse og køkken og sådan noget.
Men som YouTuber er det altså meget nemt at bruge sit private hjem til at gå og lave video i sit køkken, når man står og laver mad og sådan. Men man får så også optaget en masse tiltrækker, altså også fremmede mennesker til ens bolig og sådan noget. Det er det problem, altså nemt nok at stå og bruge sit eget køkken og stå og lave mad og sådan noget. Men det tiltrækker også fremmede mennesker og chikaner, hærværk og sådan noget. Så man skulle i hvert fald så bo. Man skulle bo et sted, hvor folk ikke, fremmede mennesker ikke har adgang til ens bolig. Så man ikke kan komme til ens hoveddør og vindue og sådan noget, så bank på. For eksempel man har en lejlighed på 3/4 sal. I en opgang, der er aflåst, hvor der også er videokameraer, som man kan se. Der lukker ind, plus skal der selvfølgelig også bo nogen, der ikke bare lukker alle mulige mennesker ind, fremmede mennesker ind i opgangen, jo. Eller så skal man bo et sted, hvor der er hegn og adgangskontrol og sådan noget. Så for at undgå, at man har mange fremmede mennesker, kommer og ringer på og alt muligt. Så. Men jeg tror på de der almennyttige boliger i København, jeg tror, der er lås på opgangene. Fleste bygninger i København, tror jeg, der er lås på opgangene. Det har man ikke herude, hvor jeg bor ude for København. Det tror jeg, man skal tæt op. Jeg ved ikke, om de har det i Søborg måske. Måske, når man begynder at komme til Søborg, så har de aflåste opgange. Men det har de altså ikke herude. Det har de i højhuse tæt på mig. Der er aflåst fremmede, kan ikke bare komme ind i de højhus. Og der er også videoovervågning. Så, men det er altså ikke på den måde i USA. I USA, så skulle du nærmest vise fingeraftryk for at bruge elevatoren, så kan du ikke bruge elevatoren. Uden du har et adgangskort og sådan noget, så er det sikkert, jamen, så kan du kun køre op til den etage, du selv bor på. Så du kan ikke bevæge dig rundt i bygningen også. Du kan kun køre op til de der etager, du bor på. Det er for eksempel, der bor en eller anden tosset mand i en bygning. Jamen, han kan ikke køre op på en anden etage, hvor han har lige luret, der bor en eller anden kvinde. Så jeg kan ikke lige køre derop om natten og lus grund der, det kan man i, men det er sådan nogle specielle bygninger i USA med høj sikkerhed. Så er det lidt nemmere at være YouTube der. Så må så bare sådan betale regningerne i morgen, og så på mandag kan jeg så se, hvor mange YouTube-penge, så jeg bare ligger og kloge Netflix resten næste uge og weekenden og hygge mig. Og så kan jeg jo se, hvad der kommer i mine YouTube-penge der, så kan jeg sådan bedre planlægge. Hvis der kommer over 3.000, så synes jeg, at jeg skulle gemme 3.000 kroner her. Og en gang her i midten oktober, så kommer jeg også, jeg får min årsopgørelse varme, så det skal jeg så også lige holde øje med. Min postkasse og sådan nogle ting. Min årsopgørelse varme plejer at komme i oktober her. Og hvis jeg får noget tilbage i varmen, jamen så bliver det trukket af min husleje i november. Hvis jeg får en ekstra regning, jamen så bliver det fordelt ud. Rent på mange penge der. Men altså, jeg har så slukket min varme helt i starten af februar. Så jeg slet ikke har noget varme på radiatoren. Jeg har heller ikke noget varme på nu. Så det er lidt mærkeligt, hvis jeg får. Men det kan godt være, at jeg får en stor ekstra på de kontovarme stedet på en eller anden måde. Som sagt, jeg har prøvet at forklare, at jeg betaler jo også, selvom jeg ikke kan varme på min radiator, jamen, så betaler jeg for det varme, som er de rør her. Jeg betaler mit, den her dør skal ikke være lukket, jeg ved ikke, den er lukket nu. Nej, jeg betaler for min andel af varme vand og sådan noget, det er altså ikke, man kan ikke slukke for de der rør. De står bare døgnet rundt. Det er også derfor, der er jo lidt varme på nu, så jeg skal ikke stå og lufte ud mange timer gang. Jeg skal bare lufte ud en halv times tid om morgenen, lidt over en halv time. Jeg kan godt lufte lidt længere tid nu, fordi der er jo ikke så koldt endnu. Men når det bliver så rigtig koldt, og jeg ikke har varme på nu, jamen, så skal jeg altså bare lufte ud lidt over en halv time om morgenen og en halv time om aftenen. For at holde varme, men jeg er jo varme på. Det kan man også mærke, når man kommer udefra og kommer ind i min lejlighed. Man kan godt mærke, at der er varme på. Så det er så bare endnu et år på Monko TV. Og 2022.
Jeg skal have fat i en ny kalender, men det kan jeg jo så gå ned og købe på min shopkreditboghandler, kan jeg jo så gøre i morgen. Og de har sådan en kalender, den koster så 30 kroner. Kunne meget, meget, meget få fat på sådan en. Kunne jeg jo købe sådan en der i morgen. Jeg kan også vente til, jeg kan vente til november, det er ikke så vigtigt. Lad os lade være med at bruge mere på den der shopkredit. Jeg har også været nede og handlet i dag, så. Så er det bedre, at jeg går ned om, om 14 dage, jeg går ned og bruger 200-300 kroner. Men må jeg så bare forsøge, som alt andet, af de tusindvis af videoer på min YouTube-kanal. Jamen, så kommer der bare 1000 videoer mere. Resten er år 2022. Så, men jeg vil gerne klokken 10:06. Jeg bliver nødt til at komme i gang med at uploade nu.